nu er vi så kommet ud til drengerøvsmessen Mandi.dk i tabethallerne, hvor at man kan alt fra slå med en kniv og slå sin telefon i stykker og vinde en ny. Man kan smage på portvin, man kan smage på hjemmebrygget rom fra Nordjylland. Man kan spille bold, man kan spille fodbold, man kan blive bundet fast til en bold. Man kan se på mountainbikes og andre racercykler, og der er rigtig, rigtig mange sjove ting, man kan lave, mens damen derhjemme sidder og får lavet negle eller ser de unge møder. Nu er vi så hos Mercedes-Benz CPH, og her er jeg jo faldet for en meget pæn bil med noget, der skulle være Swarovski-sten herinde i lygterne. Men det ved du jo alt om. Ja, det gør jeg. Det er Swarovski-krystaller, og der er 75 i hver lygtesæt. Det er jo selvfølgelig et ekstra udstyr, der bliver leveret med bilen, ikke? Det her, det er jo, hvad Mercedes skal præstere af det ypperste klasse, når det kommer til vores modeltyper, ikke? Og altså, det er jo, vi har jo ikke engang haft premiere på den endnu. Det kommer først i gang i næste måned, så det er den eneste indregistrerede bil, vi har SQP indtil videre i Danmark. Så det er jo en fornøjelse, når man får lov til at køre rundt i den. Ja, men selvfølgelig. Men hvad gør de her Swarovski godt for? Det er egentlig for, at når lys falder på vejen, det giver et klart lysfald på vejen, og så er det bare blær. Ja, det er det. Det er jo rigtig, rigtig lækkert. Hvad hedder den her farve egentlig? Fordi den er da lidt speciel, ikke? Det er sådan en gråmetallisk lak, som er noget blå undertoner. Så det, og det er en farve, du kun kan få på den her SQP. Okay. Nå. Hvad kan den her ellers andet, end den er død lækker? Altså, hvad kan den af specielle ting? Den er jo lidt smådyr, så jeg tænker, den må kunne noget. Det har du ret i. Altså, der er jo 12-vejs surround sound system derinde, som giver fænomenal lyd. Og så har vi en feature hernede bag, hvis jeg har lyst til at se det. Ja, tak. Nu henvender den her bil jo sig til, lad os sige, et segment, der måske er glad for at spille golf. Så når du kommer med din golfbag og bærer på den, eller dine indkøbsposer, så burde den jo selvfølgelig meget gerne lige åbne, og du driller den selvfølgelig lidt. Sådan der, så kom den. Så er du klar til at lægge det hele ned i, uden at skulle bruge armene, eller du ved, du skal bare... Ja, eller hvis man kommer med rigtig mange poser med sko. Det er rigtigt. I det tilfælde vil det nok være lidt mere sko, eller noget tøj, eller et eller andet. Og når du så er færdig, hvis du så får du den også til at lukke igen. Ja, det er altså godt nok blær. Ja, det fungerer altså rimelig godt. Hvor mange hestekræfter har sådan en? Siger man det om sådan en, eller er det ikke lige det, man kører på med den? Altså, det er ikke salgsargumentet for den her bil, men jeg kan ikke engang huske præcis, hvor mange hestekræfter den har. Jeg tror, det er nogle af 550 heste. Jamen, det er da også en chat. Det er det helt bestemt, og jeg fik fornøjelsen af at køre i den i går. Den, på trods af, at det er en stor, tung bil på næsten lidt over 2 ton, så kan den altså stadig godt køre hurtigt. Ja, altså, vi har jo taget lidt forskellige biler med. Vi har 4 biler med i dag, hvor SQP'en er den dyreste, og så har vi en C-klasse her, som er en bil, som vi sælger rigtig meget lige for tiden, som er den nye model, som har fået en masse nye features netop for SQP'en. Og den har meget plads bag i, kan jeg se. Ja, det er en stationcar. Det er typisk, hvad kan man sige, en familiebil til mellemsegmentet mennesker. Det bliver leaset rigtig meget af firmaer, og leasingselskaber benytter sig rigtig meget. Den bil er super, super lækker. Så har vi vores, hvad kan man sige, vores bil til en selvstændig elektriker eller tømmer, som er en AMG A-klasse 2,5'er. Med AMG-styling, og den er så på papegøjeplader, så du både kan have dit værktøj bag i, og så kan du også få lov til at køre i den i weekenderne. Altså, nu siger du tømmer. Det må være en meget rig tømmer, der har sådan en. Ej. Er der nogen, der har det? Altså, vi sælger den på papegøjeplader. Den er jo faktisk ikke så dyr. Den her model, lige den her med det udstyr, der ligger i den her, koster 365.000. Nå, så okay. Det er ikke, det, den er ikke så en håndværker, der arbejder sort, han skulle kunne klare den. Ja, det burde han kunne gøre. Ja. Og så har vi jo, hvad kan man sige, det næste ypperste på vores stand lige her, det er jo så en CLS AMG Shooting Brake med 585 heste. Og den går fra 0 til 100 på 4 sekunder og vejer 1,8 ton. Og det er, den sparker virkelig røv og får virkelig folk til at dreje hovederne. Vi var også ude at køre med den her i går i København, og man kunne se, der var sgu mange fyre, der lige vendte sig om for at kigge en ekstra gang, når man kom kørende i den her. Ja. Jeg kan også se, der er en cykel ovenpå, en mountainbike. Det er korrekt. Er det sådan den typiske bil for en mountainbike-entusiast? Altså, det kunne det jo godt være, fordi nu begynder flere og flere mountainbikes jo også at koste tæt på 80-100.000, så hvis du giver 80-100.000 for en mountainbike, så kan du også godt give 3,1 millioner for en bil, tænker jeg. Ja, det vil jeg også mene. Ja. Men jeg tænker, nu siger du, den kan gå fra 0 til 100 på, hvor meget er det? 4 sekunder. Ja.
Og nu sidder der en cykel ovenpå. Hvis nu man er ude på de tyske autobahn, der må man køre meget, ikke? Det er rigtigt. Der er jo nogle steder, der er ubegrænset. Falder den så ikke af? Jeg vil nok ikke råde dig til at køre meget mere end 120-30 stykker med den cykel på taget. Det tror jeg ikke. Og med den her type bil med de hestekræfter, det træk den har, der, hvis du først trykker speederen i bund, så er jeg bange for, at cyklen sidder lidt løst. Ja, okay. Men er det så udstyr, der følger med? Altså, ikke, jeg er godt klar over, at cyklen ikke følger med, men... Altså, eller er det når man tager af, eller hvordan? Altså, vi kan tage tagrælingerne af og det hele af, så du faktisk slet ikke har det på taget overhovedet, så den har et helt glat tag. Det var noget, vi bare lige satte på for at have det her ind i dag og lige lave lidt sjov gimmick, fordi nu er det jo også en Mercedes-Benz-cykel, vi har fået fremstillet. Jamen, det kan jeg se, det vidste jeg slet ikke fandtes. Nej. Hvorfor laver de lige pludselig cykler? Hvorfor? Er det et marked, I kan arbejde ind på, eller hvordan? Nej, det er egentlig bare lavet mest for sjov. Altså, vi har kunder, der køber det, og det er egentlig også. De køber det selvfølgelig for at have lidt anderledes, i stedet for hvad, nu er jeg ikke inde i mountainbike-segmentet, men det er i stedet for at du kommer ud og har din standard mountainbike med dine venner, så kan du stå og blære dig lidt med, at du har en Mercedes mountainbike. Hvad koster så sådan en Mercedes mountainbike? Den koster 40.000. Så må den jo have lidt, lidt lækkert på sig, ikke? Til 80.000. Eller er det bare designet, man betaler for? Det er super, super lækre støddæmpere fra Fox, som jeg var inde. De er gode. Det er nemlig, ja. De laver super godt udstyr, og så er det jo aluminium og kulfiber meget af det, så den vejer jo nærmest ingenting. Ej, så det er en god cykel. Ja, bestemt. Et must have for en Mercedes bils ejer. Det er jo det. Ja. Altså, og den her bil, den er jo lavet til at køre langture, så altså, skal du på skiferie, så er det den her bil, man vælger at tage afsted i. Ja, det er så klart. Kommer du til Østrig på 8 timer. Ja, hvis man kører en lille smule ulovligt. Jamen i Tyskland, der må du nogle steder selv bestemme, hvor hurtigt du kører, så der må du så indhente tabte, hvad du kun må køre 110.